Ja, jeg kniver den nu. Så er det Kaspers tur. Han skal ramme de der 4 ting der nu. Hvis de vælter, så tror jeg nok, hvis de vælter, så rammer. Ja, så I kan se, hvad for en han væltede. Ramte. Han var tæt på at ramme en der. Det er første gang, jeg prøver det her. Ja, det er også første gang, han prøver nogensinde, så... Så er der no ammo. Så YouTube. Han ramte den ene af dem på et magasin med 12 skud. Det er også første gang, han prøver, så ses YouTube en anden god gang. Ja, det er meget godt. Det er hans mutter og Kasper. Ja, men vi ses YouTube. Like videoen, hvis I kan lide den, og hvis I vil se mere, så giv et subscribe, så peace, ses, alt det der tis.